Stig Christensen har igennem tiden arrangeret rigtig mange motorløb. Alligevel ser han særligt frem til det her. Vi har ventet længe. 3, 2, 1, kør! Sammen med hundredvis af andre motorentusiaster har Stig de 2 sidste weekender nydt godt af kulden. På den samme plads, der om sommeren bruges til det store Hauge Marked, har både professionelle og private kunnet teste fart og føre på en helt speciel bane. Vi har faktisk ventet 1 måned på, at det skulle blive tykt nok, selvom det har frossen 15-20 grader. Det har bare ikke været nok. Men det kom. Rallykører Martin Moslund er klar til 4. omgang. Hans mål er at slå banerekorden på 36 sekunder. Banen, hvor der kæmpes om rekorden, ligger på Hauge Sø. Isen er målt til at være 25 cm tyk, så nu er det endelig sikkert at våge sig derud i alt fra folkevogne til racerbiler. Det er jo 20 år siden, vi har kørt herude sidst jo. Vi har knævet med, at vi kunne få isen tyk nok, fordi der ligger sne, og sne det isolerer vældig godt, og det er ikke godt. Efter mange års venten har Stig endelig fået en tur på isen. Ja, men det er vældig sjovt. Altså. Det er udfordringer, så skal man jo prøve en gang til, fordi det kan man gøre bedre, og det tager jo over, men det bliver bedre fra gang til gang. Man behøver hverken være entusiast eller professionel for at komme på glat is. Israce er for alle. Det er lige fra familie til bedstefaren også. Altså, det er fra 0 til 100. Så det synes jeg, det er også det gode ved det her. Altså, det er en familietur, man kan tage på, faktisk.